Hej og velkommen til den her YouTube-video alle sammen. Her er vi så jailbreak script. Så der, som sagt, der er link i beskrivelsen til den hjemmeside. Så kan I søge på de scripts i til hver spil. Så her spiller vi med jailbreak spil i Ctrl C, så I kopierer det fra hjemmesiden, og I kan allerede se her lidt her. Tager vi til Xeno Executor, link i beskrivelsen. Ctrl V her, attack button. Og den her skal I trykke på først, men først når I har været inde i 1 minut i gamer. Så trykker jeg på den, og attack button, og så lukker I Xeno. Så trykker jeg ja, fordi I vil lukke den, og så åbner den igen. Og så trykker I på den der igen, og så executer I. Og så går der nogle gange lige tid. Og så er den her. Allerede her kan I se i gang. I går her op på det her reel, så går I ind i settings. Så kan I gøre alle mulige ting. Jeg har auto-wrap, så det går så hurtigt her. Men I kan gøre void cops og multiple no clip, teleport mode, alle mulige syge ting. Alt muligt sygt. Crazy. Jeg laver bare lige auto. Så I kan sidde AFK. Jailbreak, og I kan tage den, tryk på den. Sådan der. I kan se, det går meget hurtigt, så Rubberman. Og så kan man bare prøve, og igen husk, når I kommer ind, så skal I bare trykke på den her. Så I trykke på alle mulige ting her, det kan man rigtig selv finde ud af, hvad er. Så mange ting her, så keder nu har jeg lige stoppet det. Use small, sabotage og alt muligt. Altid varmt. Og shift lukker I den på. Det var lige noget forkert. Så det var det. Og så kan I selv lige se alt muligt, hvad man kan gøre med det. Alt muligt. Crazy noget. Så det må I selv lige se, hvad I kan gøre med det, fordi det er jo op til jer, hvad I vil. Men det var lige alt for den her YouTube-video. Jeg håber, I kan bruge det til noget. Link i beskrivelsen til alt, hvis I vil se nu, eller den her hjemmeside, og I vil den. Hej hej!